og velkommen til. Velkommen til. I dag der skal vi lave en First impression på Sephoras forårsprodukter. Ja. Forårslanceringer. Ja. Vi har fået en pose. Skal du lige vise den derovre? Det gør jeg. Og vi starter med hudpleje. Ja. Skal vi ikke gøre det? Det laver vi i den her video. Og i næste video så kommer der en på make-up'en. Ja, og vi er ret spændte altid, når der kommer nyheder, så glæder man sig helt vildt, når man sådan snakker dagen inden, hvilke brands laver nogle nyheder. Det er sindssygt spændende. Ja. Og jeg tænker, at vi lige godt prøve at pakke det op sammen. Ja, så det gør vi nu. Ja. Nå, skal vi starte med Skinfood? Ja, som ser således ud. Skinfood er koreansk, og de er inspireret af naturens grøntsager og frugter. Ja. Og den dufter helt vildt. Den dufter åbnet. Ej, den dufter godt. Og det er en body scrub? Ja, det er den dufter af mynte. Nej, ikke mynte. Det er forkert. Lemon. Lemon, ja. Fordi jeg tænker på mynte-te. Og det her, det er sådan en rice mask. Skal vi prøve at dykke ned i den? Gør det. Den her. Og det er sådan helt sådan nogle små riskorn nærmest. Og det den er faktisk sådan ret sjovt. Flydende, eller? Ja, så er der sådan nogle lidt meget mild eksfoliering. Sådan en watermelon mask. Det ser sådan lidt gelé-agtigt ud. Det er der også. Og den dufter også af sådan en kunstig vandmelon. Altså det er nok lidt for meget vandmelon til mig. Ja, den dufter af de der, igen, hubba-bubba med vandmelon. Nej, det er ikke noget for mig. Men nu er jeg måske heller ikke rigtig til vandmelons dufte. Ja, det kan godt blive lidt kraftigt. Jeg tror enten er man til det, eller så er man ikke til det. Og til sidst så er der de her sheet masks, som man nu kender. Ja, det er vi alle sammen ved at blive integreret i. Er vi rimelig, ja. Og der er en med, nu skal jeg vente mig ikke det. Der er en med noget lemon og noget, rødbede og noget kål. Kål er jo det nye, kan man sige. Du skal have kål alle steder. Alt. Så nu er der også en sheet mask med kål. Og de går så ind og fugter huden godt. Vi har en, der lysner huden med lemon på forestemme, og så er der noget hydrating, noget fugt og moisturizer. Jeg har ikke helt forstået, hvad hydrating og moisturizer, altså det ved nej, men det burde være lidt det samme. Det burde være lidt det samme, ja. Og det næste brand, det er et sjovt lidt af slagsen. Det er Too Cool for School. Ja, de har virkelig, virkelig mange linjer. Vi har kun fået deres sådan bestseller, så er det sådan en egg foaming mask, og så har de sådan en pumpkin seed sleeping mask, som også er mega populær. Det, som der er ret sjovt på de der egg foam, det er, at det er lidt ligesom en bærskum, som man så bare tager i ansigtet. Jeg kan huske, jeg havde jeg købte den i Bangkok, og så var jeg på et eller andet træningscenter i Australien, og så brugte jeg den der, og jeg kunne bare se, at folk lige sådan kiggede sådan, hvorfor tager man bærskum i hovedet? Og det var sådan lidt grænseoverskridende, men så stod sådan, og så var sådan lidt, det vil jeg nok ikke tage med her. Det er sjovt. Ja. Ja, men det er sådan hvad kan man sige, et mere ungt brand, tror jeg vil sige. Og et sjovere et faktisk også. Altså de har sådan nogle sjove ting og bruger nogle sjove ingredienser også. Ja. Men de siger brandet også lidt sig selv, ikke? Too Cool for School. Og der er også den der læbe. Ja. Og det er sådan en dino-ting. Det er ret sejt. Og så det dufter måske også lige lidt for meget til min smag. Altså det er jo ungt, ikke? Og når det er ungt, så dufter det også, så har det noget mere duft i sig. Og meget sådan noget koreansk noget er jo ret vildt i duft. De kan godt lide dufte. Det er vi ikke så vilde med i Skandinavien. Nej, der er vi sådan neutral hele vejen igennem. Og så er der et tredje brand, som har været meget omtalt allerede her i Danmark også. Kan jeg lige tage det her? Det er koreanske. Ja. Carolier, som der har lavet en linje, der hedder Where is Pore? Og det er jo vores ansigtspore. De er så lavet, fordi de er ret populære i hvert fald i USA. Det er den mest sælgende, den der, ikke? Denne her er den mest sælgende i USA i hvert fald. Ja. Denne her, det er altså den varme maske. Den, som nogen synes, det brænder. Andre synes, det er normalt. Og så har de så den her nedenunder, man skal bruge bagefter, der er lidt mere kølende. Og for at være helt ærlig, så synes jeg, det er ret voldsomt på min hud. Men jeg kender folk, blandt andet mine fætre, der er meget, meget glade for dem. Så jeg tror, hvis man har en meget sensitiv, fin hud, så er denne her linje fra Carolier ikke noget for dig. Men hvis du har lidt mere sådan lidt tykke hud, jeg tror i hvert fald mange mænd er ret glade for det. Og da jeg snakkede med dem i Korea om, at jeg synes, det var ret voldsomt, så var de helt overrasket som om, at hvorfor synes du det? Synes du, det er voldsomt? Altså det forstod de slet ikke. Så jeg tror, at måske vores skandinaviske hud ikke er så meget til det her. Det sidste brand, vi gerne vil ind omkring, der er selvfølgelig kommet mange flere nyheder, end dem vi lige har med nu, men et af de sidste
som også er lidt spændende. Det er simpelthen Sephoras eget brand, som har lavet lidt forskellige ting. Lidt mere rense har de faktisk fokuseret lidt mere på, ikke? Og dem her synes vi er ret sjove. Ja. Denne her, det er nogle vibes. Det her er faktisk ret sjovt, for den har nemlig 2 sider. Fik jeg lukket den. Den ene er sådan lidt knupret. Og så den piler ligesom, ikke? Det tror jeg faktisk nærmest godt, I kan se. Måske. Man kan måske lige fornemme, at det er lidt, sådan lidt hullet i hvert fald. Og den eksfolierer på den ene side, og det er ret kraftigt. Altså jeg tror også igen... Du kan ikke bruge den meget på huden. Det er noget med, at du kører lidt henover, og så tager du den bløde side, som er på den anden side af viben, og tager resten væk med. Ja, og den er helt normal. Men jeg synes, det er ret sjovt, at man har sådan 2 i en. Helt sikkert. Så har de har lanceret mange flere, dem vi lige har med her, men det er bare 2 af dem. Det er de der Micellar Waters, som er en gel. Og det er så en almindelig Micellar, men med kul. Og kul er jo helt vildt kendt for ligesom at udtrække, kan man sige, det urenhederne. Ja. Og kul er i rigtig mange koreanske brands, blandt andet også Kaoliren, hvor at de fleste af deres masker indeholder kul, fordi det udtrækker alt det skidt og snavs ved hyperspore. Så det er ret spændende, og den her, den glæder mig helt vildt meget til. Ja, jeg tror, den er også ret god, hvis man har sådan en uren hud, i hvert fald sådan en ungdomshud. Der er også ligesom vi kender fra de sorte konjaksvampe. Der er også, sorte der også, hvor der er kul i. Og det er også rigtig godt, hvis man har nogle urenheder. Skal vi prøve det? Skal vi prøve duft? Ja. Jeg tror ikke, at den dufter nok om det. Den her dufter af citronskål nok. Og det er så sådan en cleansing gel. Som er i mere gel-form. Ja, det er faktisk bare sådan helt rent. Det er egentlig dejligt for en gang skyld. Ja. Ikke bare alt muligt. Det er til sådan muligt fancy. Den er faktisk ikke engang så slem. Nej, det er da egentlig okay. Ja, det er lidt spændende. Det synes jeg faktisk. Jeg synes faktisk, at Sephora følger ret godt med. Men skal vi prøve noget af det? Ja, ja. Det kunne da være sjovt. Jeg tager den her på. Okay. Så gør vi det der. Men hvad er du til? Hvad kunne du godt tænke dig at lave en first impression på live? Jeg har lidt lyst til at prøve den her skin food med det her ris. Det synes jeg er lidt sjovt. Det virker også lidt sjovt. Jeg skal ikke prøve den. Jo, gør det. Hvad vil du prøve? Jeg vil helt vildt gerne prøve den her pumpkin 24 karats gold mask. Jeg synes, god, for den lyder for vild, altså. Ja. Og jeg kan godt lide guld. Okay, det. Skal vi prøve? Jeg prøver lige den her. Okay. Så åbner jeg den her. Nå, var lige ved at give dig en skal? Ja, du var lige ved at... Knock your arm. Der er creme på den her. Er der creme? Okay, normalt plejer det bare at være sådan nogle, det skal næsten se sådan nogle almindelige sheet. Hold da op, ja, der er fyldt med guf, den her. Så det... Det er lige ved, vi går i delen, så. Ja, det var faktisk lige før. Ej, hvor er det vildt. Der er virkelig, virkelig, virkelig meget i. Hold da kæft, ja. Ej, hvor er det sindssygt. Nå. Altså, den her, den er lidt svær at arbejde med, for det er som om, det hele løber lidt ud. Men I kan næsten også se, at der er sådan nogle små korn. Men den virker altså ret lækker, og så er jeg ret glad for, at der ikke er så meget duft i. Men det var tyk lag, men lige skal ligge. Tror ikke, det er meget fint, det her? Jo, det tror jeg. Jeg prøver lige at finde ud af, der er nogle... Der er noget, man skal tage af i den her, kan jeg ligesom fornemme. Der er nogle forskellige sider her, som jeg skal have reddet af. Okay, så hvad er det så, jeg skal bruge? Det må næsten være den her, ikke? Det her det er sådan en mere papirsagtig en. Det er papir. Så man skal tage det yderste af, ikke? Jo, men jeg tror også, der er en til på. Ja, der er der et lag mere på. Skal jeg tage det af? Kan du så? Okay. Jamen, der var lige en åbning her. Jeg håber, jeg har taget den rigtig på. Jamen, det har du. Jamen, det er det samme papir. Man burde faktisk, altså et eller andet sted, ikke? Med så meget fyld, der er på den der. I. Ja. Så kunne man godt gemme de andre, eller bruge dem 3 piger samlet, eller noget. Det tror jeg vil gøre. Altså, der er virkelig meget på den her. Jamen, den er også virkelig cremet, den her. Nu håber jeg, den rigtige. Ja, det er den rigtige side. Altså, det ligner, den sidder fast. Jamen, det gør den også. Den er suget ind til mit. Og sindssygt, der er guf i den her. Jeg lægger den også lige ned i den her. Og det kan man jo altid lige gemme, og så presse de her ting ud, der er i. Ja. Og så kan man tage det på, når man så har taget masken af. Som sådan en ekstra serum. Det er virkelig flot her. 15-20 minutter. Nå, så kan vi da få lov at sidde her længe. Ja. Jeg vil da sidde her og kigge. Ja, det kan
Jeg venter stadig. Du venter stadig. Jeg tager lige den her af. Men hvad er din følelse så? At du må sige et eller andet? Jamen, det føles meget blødt. Det føles meget lækkert. Eller sådan. Det føles ikke... Ja, det synes jeg bliver meget fint. Og det er jo også bare en fugtmaske. Ja, det er nok. Det er altså, helt begrænset af dem. Fugtmasker er jo ikke nogen, hvor man tænker, wow. Det er jo mere de der dybderensende masker. Vil du så prøve en anden maske, eller? Jamen, jeg tænker lidt på at prøve den der Wear Is Pore mask. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan have den her på så længe. Vi tager denne her. Det er så første del, ikke? Det er første delen. Den er den, der skal varme. Altså lige nu, så er det ikke så slemt. Looking good. Altså, og man kan jo også vælge at bare lige bruge den i T-zonen. Nu fører jeg den bare lige hele hovedet. Ja. Jeg synes altså ikke, det brænder endnu. Hvor lang tid kan den sidde? 10 minutter, tror jeg. Nej, 5-10 minutter. Så jeg kan holde det ud så længe. Men der skal ikke noget endnu. Så. Altså, jeg synes ikke, den brænder. Jeg kan godt mærke, at det er lidt varmt. Altså, du må godt prøve at mærke. Jeg kan godt mærke, at jeg har den på. Men jeg synes ikke, det brænder. Overhovedet. Jeg synes faktisk, det er okay. Godt mærke, at der sker et eller andet. Men der står også 5-10 minutter. Ja. Og man skal altid huske, at hvis der er noget, der brænder, så skal man jo bare tage det af. Ja. Eller noget, der gør ondt. Nå, og så skal jeg til den kølende. Og du er altså også lidt rød nu. Er det? Ja. Ja, det kan jeg faktisk godt se. Ja, jeg tager den kølende på med det samme. Og det er så den, der er nedenunder. Som er sådan lidt leragtig, ikke? Jo. I konsistensen. Og den skal jo så køle huden. Nu bliver du sådan lidt koreansk helt hvid i ansigtet. Så, men altså... Okay, nu sker der noget. Hvad sker der? Det er som om, at min hud tænker, hov, nu var det varmt, nu bliver det koldt. Er det sundt, det der? Nej. Altså, jeg synes ikke, det er ubehageligt. Altså, jeg har så nærmest suget alt, hvad den her den havde i sig. Er det rigtigt? Ja, det er ret vildt. Den er helt tør. Den er faktisk den er ret tør. Så det betyder ligesom, at min hud har haft brug for det. Men altså, min hud er også lidt tør efterhånden. Jamen, det er ikke noget til at sige til. Okay, det synes jeg faktisk godt, man kan se. Ja, den har fået mere glød, ikke? Er du sindssygt, din hud har fået mere glød? Bam! Ej, det synes jeg sagtens, man kan se. Ej, hvor sindssygt. Nå, nu tager jeg min af. Det brændte helt vildt. For 5 minutter siden. Det synes jeg altså ikke rigtigt, det gør nu. Altså, jeg kan godt mærke, at jeg har den på, men det er ikke sådan, at jeg har lyst til at græde. Men igen, man skal virkelig ikke have en særlig sensitiv hud for det her. Så hvis du har en sensitiv hud, så lad være. Så skal du nok mere gå efter den her maske, jeg har på. Ja. For den sviger ikke, og den gør ikke ondt. Den gør faktisk ikke noget som helst andet, end min hud. Den føles mega blød lige nu. Og jeg synes altså virkelig, man kan se det. Du skal næsten lige mærke, når du er både hænder. Kan du ikke mærke det? Den er sådan helt fugtig. Den er helt fugtig. Den er sådan helt bouncy. Ej, den skal jeg da helt sikkert have nogle af, den her. Så go, go, go. Den er god. Hvad er det, den koster? 50 kroner. Det synes jeg altså er okay. Det er okay. Prøv lige at mærke den. Den ser også, den er ret blød. Ja. Det er den faktisk. Ja, den er faktisk ret blød. Det er altså okay. Alligevel var jeg måske lidt mere skeptisk, fordi jeg har prøvet den før, og synes, det var noget helt lidt andet. Men jeg ved ikke, om det er fugtmasken inden, der har gjort det. Nej, den har lige givet det lidt mere at bounce med. Ja, jeg synes faktisk, det er okay. Men jeg siger, at man skal alligevel holde sig lidt væk, hvis der man har alt for sensitiv hud. Ja. Så det var vores first impression. Noget af det vil vi gerne have prøvet noget mere, men det er lidt svært, kan man sige. Ja, det ville også måske være lidt kedeligt for jer, hvis vi skulle sidde bare sidde her. Så hvis du kan lide det, så subscribe, hvis du føler for det, og ser det på YouTube. Husk at like, hvis du ser på Facebook. Vi er nærmest alle steder jo. Alle steder, du kan ikke undgå det. Nej. Så gør det. Og så må du have en rigtig god søndag, og så ses vi igen næste søndag til en make-up nyheds fra Sephora. Ja. Så, ha' det godt. Hej!